Energi gør alt muligt. Energi varmer os, giver os mad på bordet og forbinder os. Men vent lige lidt. Måske vidste du det ikke, men en stor del af vores energi bliver produceret ved at bruge blodkul fra Colombia. Kul, som folk er blevet slået ihjel for, og som har drevet bønder fra deres jord. No es que se escape, ¿está claro? Se me van ahora mismo, o me los bajo todos! I colombianske mineområder er omkring 3100 personer blevet dræbt, og 55.000 er blevet tvunget på flugt. Paramilitære ledere har fortalt under ed, at de har samarbejdet med og er blevet betalt af mineselskaberne. Mens kulminer og energiselskaber tjener stort på blodkul, venter ofrene stadig på en ordentlig kompensation. Men det er ikke sådan, vi vil drive forretning. Er det? Bak op om kampagnen. Besøg www.stopblodkul.dk.